Nej, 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 nej. Jeg tror ikke, det er et godt sted, det her. Jeg tror ikke, Chris, jeg tror virkelig ikke, det er et godt sted, det her. Okay. Hvorfor bliver jeg syg? Når jeg går derind. Åh, oh, skorpion. Halløjsa, og velkommen til endnu en omgang Conan Exiles her på vores helt egen lille private server. Cirka min sponsorerede venligst af Prima Servers. Yes. Ja, lige præcis, mand. Oh, det er som altid, så er det jo mega, mega pænt gjort af dem, må man sige. Det må man sige. Det er vildt fedt. Mm. Og nu kunne jeg hoppe igen. Jeg fik lige trykket, så jeg ikke kunne hoppe. Der er sket en hel del, kan man sige, siden sidste episode. Vi havde en livestream, der gik lidt galt. Og hvor du ellers blev lidt mere attraktiv, end du er nu, Chris, det vil jeg sige. Ja. Jeg synes, du er tilbage i dit gamle, lidt kedelige jeg. Jamen, det må nok sige, Svig. Jeg synes også, mit min bagparti, det er blevet så kedeligt. Jeg ved ikke lige, nej, hvad der sker der. Nej, nej. Men, men sådan er det. Det er early access, og det er ja, der er mange fejl. Det må vi bare se i øjnene. Der er mange fejl i det her spil. Ja. Men derfor er det stadigvæk meget sjovt. Og nu skal vi i hvert fald have udforsket lidt, og du skal lige have lavet dig en sovepose. Var det ikke det, vi blev enige om? Jo, lige præcis. Og I kan se, at her, jeg har været inde lidt og grindet lidt og få nogle levels, så jeg er faktisk level 15 nu, og så har jeg samlet en masse ressourcer i de her bokse. Desværre kan Chris ikke lige umiddelbart komme i dem. Det er sådan lidt ærgerligt, men det er der ikke noget at gøre ved. Jeg ved ikke, om man kan lave noget tribe eller noget herinde, sådan, så man ligesom er sammen. Det burde man jo kunne. Men jeg ved ikke lige, hvor man gør det henne. Det må du nok spørge efter. Men anyways, så har vi snakket om, at vi skulle prøve at se, om vi kunne finde hen til den der by der, og udforske lidt, ikke? Fordi at begynde at bygge et hus, det skal vi selvfølgelig, men det bliver virkelig, virkelig noget af et grind-arbejde. Hold da op, mand. Så, ja. Så det er vi ikke helt klar til endnu. Så, what? Du, for du, hvor blev du af? Jamen, jeg kan ikke placere min... Jeg kan først placere... Og det er hen. Okay, det er det der med, at man ikke må være for tæt på hinanden og alt det der, ja. Halløjse der. Ja. Men vi har begge to fået buer, og vi har sådan, vi har de vildeste ting, vi kan have lige på det her tidspunkt. Ja. Så skal vi ikke bare kaste os, vi skal den her vej, Chris. Det er den her vej, vi skal. Og der er en krokodil derovre, og vi nakkede lige en krokodil, inden vi begyndte at optage. Det kunne vi faktisk godt. Det var super teamwork, det var næsten ærgerligt, at vi ikke fik det optaget. Men, ja, men vi skal i hvert fald den her vej her. Og heldigvis er der ingen piratfisker. Endnu, kan man sige. Men det kan være, det kommer. Ja, må det ikke, det gør. Oh, krokodil efter mig. Løb, løb, løb. Ej, vi løber bare fra den. Jeg løber bare fra den. Ja, jeg ved ikke, om du kan løbe fra den. Jeg har puttet lidt ekstra point i movement speed og så videre, sådan så jeg kan blive ved med at løbe lidt længere. Rigtig gode ting. Det er jo ikke målet ark, det her svigt. Nej, men uanset om det er modded ark eller ej, er vi langt fra den nu, så er det altid en god idé at kunne løbe for fjenderne. Så jeg tror, jeg kan se noget derovre, fordi der skulle være den der by der. Jeg tager lige kortet frem, og jeg står og kigger den forkerte vej, men hvis jeg nu vender den rigtige vej, sådan der. Yes, kan I se der, vi skal bare følge floden, og så kommer vi op til et eller andet, som skulle være en by. Og jeg tror, det er de her bygninger, eller hvad det skal, vi kan se langt derude. Måske er det bare en ruin. Hold da. Det er da vildt ud, det her. Altså, på trods af de der mange fejl, som vi oplever, så er det stadigvæk faktisk et super fedt spil, synes jeg. Og jeg er sikker på, at når de får rettet dem her i løbet af næste halve til hele år, så skal det nok blive... en krokodil der. Vi skal over på den anden side. Over på den anden side. Jamen, jeg er næsten nu tør for stamina. Nå. Jeg havde lige glemt, at det var dig, jeg havde med, og du er så lavs i form. Det passer egentlig meget godt. Det er ligesom i virkeligheden, ikke? Altså, du er sådan, en dårlig form, og jeg er en sportig type her. Løb nu, Svig, den kommer. Så snakker for meget. Oh, ja, det kan jeg se, den er dernede i vandet. Oh, men hvis den bliver ved, så får den altså bare nogen på mulen. Oh, det var godt skudt forbi. Jeg kan godt kaj. Altså, den her by her, vi skulle hen til, ikke? Jeg er ikke helt sikker på, at det er nogen succes. Så ryster den lige på hovedet, når den bliver ramt. Den satan. Jeg kan godt bruge noget hitmarkers.
Ja, kunne være. Har vi noget? Ja. Super. Lille af de her controls her. Skal vi ikke lige farme den? Fordi er det ikke den, der giver tech high? Det kan jeg ikke huske. Jo, det gør den. Den giver den. Det skal vi helt sikkert. Og bones. Og ja, tech high. Og så har den noget lækkert flæsk. Ja. Kød. Nå, der er sådan en der. Lad os lige løbe udenom den. Prøv at se en bro, der er det, eller har været det også. Der er det noget af et håndværkertilbud, må man sige, at få sat den i stand igen. Jeg tror, jeg siger nej, tak. Men der er en PC'er derovre på den anden side. Ja, men dem kan vi godt nakke nu. Bare der ikke er 500 af dem, jo. Jeg skal lige se, hvor vi er henne på kortet. Nå, men det er en forkert vej, vi går, kan jeg se. Jamen, vi skal den vej, ikke? Jo, vi skal faktisk over på den anden side her. Nå. Vi skal faktisk den her vej her. Okay, vi svømmer lige. Ej, prøv lige at se med fisk. Ej, hvor ser det godt ud. Så er der lige sådan en stime fisk. Det kunne også være interessant at vide, om der var noget nede på havbunden, vi egentlig kunne bruge til noget, eller på bunden af vandet her. Det vil jeg heller ikke undersøge. Der er mange ting at undersøge nu. Ja, det er helt vildt. Altså, det er jo en helt, helt ny verden, det her. Oh, nu ved jeg ikke med dig, men jeg fryser i hvert fald gevaldigt lige nu. Jeg fryser ikke. Nej, jeg kommer op igen. Jeg havde lige lagt spark. Jeg ved ikke, om det er fordi, at min processor er kun en i5'er. Og jeg ved ikke, om det er det. Jeg kører omkring de der 45-50 fps, hvilket jo ikke er, fordi det er prangende, men det er egentlig okay. Jamen, jeg kører de der sted mellem 60 og 70-80 stykker. Ja. Sådan et sted der imellem. Åh, oh, der er ikke noget, for den er ikke farlig, den der. Nej, det er ikke være bange for den der. Sådan der. Så lige mit arm og frem her. Nej, ikke endnu en krokodil. Jo, og den har lure, så vi skal ikke sidde fast i en sten, svik. Ej, hvor er det godt skudt ved siden af. Den kommer rundt om. Den ved jeg ikke, hvad den vil. Sådan der. Ah, vi er pro. Vi er simpelthen pro til det her nu. Du kan tage, du looter den der. Ja. Prøv lige, jeg skal have skilt mig med noget af os. Hvad sådan lige er... Skal lige se en gang, jeg tager lige lidt her. Skal lige se, fordi min bue, den... Det gælder også om hele tiden at sørge for ens ting, jeg reparerer. Kan jeg reparere den? Det kunne jeg ikke, hvad mangler jeg. Height, jeg mangler almindelig height. Okay, så hvis vi finder noget almindelig height, så... Jeg har noget almindelig height. Ja, men vi tager lige ro. Altså, vi er gået helt forkert. Det er helt forkert, det vi gør her. Vi er fuldstændig fortabte stifinder. Jeg tror ikke, vi går rundt om her. Jo, vi går den her vej. Vi fortsætter bare den her vej her. Åh nej, en PC'er. Ja, dem kan vi godt klare. Sådan der. Hvis jeg nu går ind og tanker. Kommer okay, nu. Der er så tre. Kan vi så stå på siden? Jeg er sådan lidt bok. Sådan der. Det var ham, ikke? Jo, kommer I med. Der er den der. Der står en til derhenne. Jeg kan ikke huske, om jeg kan få height for dem her, faktisk. Jeg prøver lige en gang. Jeg skal lige se, om jeg får height. Eller om det kun er human flesh. Jo, jeg får height. Så den er jeg... Okay, jeg er altså ikke med dig lige nu, Chris. Nej, det ved jeg godt. Er du problemer, så siger du til, ikke? Jeg er ikke problemer. Okay. slap af! vi burde måske i virkeligheden advare små børn om, at det her ikke er en børnevenlig serie. Oh, det var dig. Man kan godt smadre deres bog, men det bliver altså bygget igen. Jeg prøvede det for at se, om de så holder op med at spawne ind, men det gør de altså ikke. Så. Ja, rip. Det er altså fedt. Ja, det har været mega cool. Jeg synes selv ikke, man får noget ud af at loote dem. Det giver ikke rigtig noget. Nej. Hvor er nu hen? Hvad siger du? Du løber nok lige rundt her, gjorde du? Ja, jeg bare løber rundt om klippen. Ja, ja. Jeg er langt foran dig. Jeg sprinter afsted her. Det er rart lige at have brugt de der ekstra point på Moomin og det. Altså, der, man kan godt se, der er noget deroppe. Det ser mega fedt ud. Jeg er lidt spændt på at se, om vi kan... Krokodil bagfra. Krokodil bagfra. Åh! Nej, jeg løber lige. Okay, jeg synes ikke rigtigt, jeg kan slå eller noget. Jeg løber lige. Jeg er lige ved at dø nu. Har du den? Nej, jeg er også lige ved at dø. Åh, jeg fik den. Da. Men jeg synes ikke, jeg kunne slå. Hvorfor kunne jeg ikke slå? Det er fordi, du er ude af stamina.
Nå. Hvor mange stamina? Nej. Jeg har masser af stamina. Jamen, det har du nok nu, ja. Det var da lidt mærkeligt. Ja. En recipe. Det er ligesom om, ingen af mine knapper virker nu. Ingen af mine knapper virker. Jeg tror, vi lige bliver nødt til at tage en break, og så se, om vi kan få liv i knapperne igen. Så vi er tilbage om et øjeblik. Jep. Og jeg er vi er tilbage igen. Ikke bare mig. Jeg glemte lige, at du var med. ja. Nå, men det var bare et spørgsmål om at skifte tool, og så kunne jeg lige pludselig godt hakke med tingene igen. Så nu er vi good to go. Jeg havde lige taget kortet frem. Jeg skulle stå og kigge på det. Og vi skal lidt længere frem. Så skulle vi gerne kunne... Prøv lige se de bordene. Ja, de er mega fede. Det er mega fedt, det her. Men spørgsmålet er, hvor vi kommer ind til byen henne. Det er ikke lige her. Eller, jo, jeg tror, vi skal gå op her. Ja, skal vi prøve det? Så må vi se. For jeg har hørt noget om, at der er rumskibsedderkopper rundt omkring på mappet. What? Så nogen, der warper igennem luften. Nej, det er fordi, de er bugged. Jeg mener, hvor fanden ikke. Men lige nu er der ikke nogen, tror jeg. Er antilomer? Ja. Pøj med at fange dem. De er simpelthen så hurtige. Og byen ligger deroppe. Åh, hvor er den bare fed. Kom her, hyæn, hyæn. Bagfra. Den er død. Ja. Der er også hyæner. Der er edderkopper og hyæner. Men det er deroppe, vi skal, Chris. Det er der. Okay. Det er simpelthen det op, vi skal. Åh, kan du huske... nej, det kan jeg ikke. Mm-hmm. Men hvordan i alverden kommer man der? Godt spørgsmål. Hvordan har vi det med vand? Jeg har det ikke så godt med vand. Hvordan har du det med vand? Ja, det er fuldt med vand. Okay, det har jeg på ingen måde. Jeg har på ingen måde fuldt med vand. Okay. Det kan godt gå hen og blive et problem. Jeg tror i hvert fald, vi skal slappe lidt af med at løbe alt for meget. Antilope igen. Ja, jeg ser et par hyæner også. Hvorhen? Og på vores højre herovre. Nå, ja, dernede. Ja, nu prøver vi lige at snige os udenom. Det er simpelthen de er to fortabte stifinder på tur, eller sådan noget af den stil her. Okay, det er ikke alt ved den her by, der ser lige velbevaret ud, men jeg tror, vi kan komme ind herop. Jeg kigger lige på mappet for at se. Jo, det ser rigtig nok ud. Der er hyæne foran mig også. Der er flere hyæner. Er du med mig? Ja, jeg er lige bag dig. Ja. Okay, jeg tror, vi kommer op til en ret øde by. Chris. Ja, nu kommer der i hvert fald en hyæne. Ja. Sådan der. Ah, kommer en hyæne. Ja. Vi skal passe lidt på, fordi vi også skal slå på hinanden jo. Ja, lige præcis. Det her er PvP. Jeg ved ikke, hvorfor den er blevet sat op til PvP. Nej, det er lidt mærkeligt. Ja. Okay. Ej, der er skorpioner. Dem er jeg på ingen måde fan af. Lad os lige tage det. Hvad er det? Er det en høne? Ja, det er en høne. Men der er skorpioner om bagved. Okay. Shit. Jeg tror, vi skal have buen frem. Jeg har ingen pil. Hvad er, du er simpelthen, det er ligesom at tage afsted med Magnus på tur, det her. Han er helt aldrig forberedt til noget sådan. Nej, men jeg samler lige lidt kræn her. Hvad laver du nu? Jeg er kamp. Og det kan jeg se. Okay. Sådan. Den er nede. Den er toast. Den er simpelthen toast. Hvad? Det er også bare bone. Ja, det er også bare... Den havde heller ikke noget særligt. Jeg tror lige at tjekke... Kommer ind! Er den på dig, så? Ja, den er på mig. Gå væk. Du er fucking ulækker. Sådan der. Den skal bare lige smage farsvær her. Halløj, så. Gud. Jeg skal stadigvæk lige prøve at se, om jeg kan reparere nogle af de her ting her, tror jeg. Repair, det kunne jeg. Og mit svær kan jeg reparere det. Det kunne være mega fedt. Der mangler sten. Har jeg fået level? Ja, jeg tror, jeg har fået level. Jeg skal lige bruge mit level her.
Jeg putter en på her, og er det Grida? Og måske skulle jeg putte en på Survival. Health Pool, det var måske en meget god idé. Yes, vi booster lige, så vi har lidt mere liv. Vi er altså virkelig på den, hvis vi kommer herop, Chris, og finder ud af, at der ikke er noget som helst, vi kan drikke. Ja, det kunne bare være fedt. Det kunne være, man skulle have lavet en, en vanddunk egentlig, inden vi tog på tur. Arm hen! Ah, den kan du vel godt klare, kan du? Ej, jo. Jo, jo. Ej, jo. Jo, jo. Ja, ja. Der er spiller strusse, og jeg ved, at jeg skal ikke slå på strusene. Ja. Så. Har der erfaring inden for det? Ej, jeg har set nogen. Ej, den her, de er aggressiv. What the fuck? Åh, oh, det er ikke godt det her. Det er ikke godt. Sådan der. Oh. Jeg gjorde den ikke noget. Fucking fjerde busk. Okay, mærkelig lyde. Jeg er virkelig langt nede på liv. 20% tilbage. Gaining corruption. Hvad er det? Åh, gud. Åh, gud nej. Hvad er det for en skeletmand, der løber rundt derovre? Nej. Jeg tror ikke, det er et godt sted, det her. Jeg tror ikke, Chris. Jeg tror virkelig ikke, det er et godt sted, det her. Okay. Hvorfor bliver jeg syg? Når jeg går derind. Åh, oh, skorpion. Sådan der. Jeg tror også, det er vigtigt, hvordan man vinkler sit, når man slår, at man vinkler rigtigt. Jeg skal lige se en gang. Er der noget af det her, jeg slår rundt på, jeg kan droppe her? Ja, det her kan jeg i hvert fald godt droppe. Human flesh, det skal nok ikke bruge til så meget. Men der er jo noget i det her spil med, at man har valgt en gud, og alt mit energi er bare smadret fedt. Det er måske meget godt lige få repareret det. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har ikke så meget tøj. Hvorfor har du ikke sagt, at jeg løber mere eller mindre halvnøgen rundt? Jamen, det er jo ikke, fordi jeg lige går og kigger på det. er du nu sikker? jeg er ved at dø. Jeg dør af tørst nu. Det er virkelig en krise, det her. Rip. Rip svik. Jeg kan lige så godt sige, at jeg kommer til at dø af tørst, fordi jeg når aldrig nogensinde frem til noget, der ligner vand. Okay, men er vi jo... Gaining corruption. Ja. Hvorfor er det lige ved at dø af det her? Det ved jeg. Men jeg er ved at dø alligevel, så lad os bare se, hvor meget vi kan se. Åh, nej. Okay, hvad men... Hvad fuck er det? Den her by, ikke også? Den er rimelig overvurderet, vil jeg sige. Og nu kommer skeletmand. Ja. Kommer en mere? Ja. Rip mig. Ej, jeg dør også. Amen. Amen. Åh, ja. Det var de to tabre tjenestesoldater, der lige kom ned med nakken der. Nå, men vi har i hvert fald fundet ud af én ting. Den by, den er der sådan set ikke rigtig nogen grund til at løbe alt for hurtigt hen imod, hva'? Ej, det må du nok sige. Mm. Det må du nok sige. Hvorfor er jeg spawnet her? Jeg har da lavet en seng. Jeg ved ikke, hvor du spawnet. Jeg spawnede ved min seng. Du har garanteret glemt at holde E inde. Du skal lige huske at sende den som spawn point, jo. Åh, nej. Åh, jo. Hvor er du henne, min ven? Jeg er ude i ørkenen. Jamen, der er så hyggeligt ude i ørkenen, har jeg hørt. Åh, gud. Man. Og nu kommer de der nasty fætter der igen. Åh, nej. Ja, men hvad, er det et spørgsmål om, at vi lige giver op, og så mødes vi på et eller andet tidspunkt, og så vender vi tilbage på det tidspunkt? Ja, jeg tænker, det er en god idé. Ja, så vi ses lige om et øjeblik. Og velkommen tilbage til de to tosser. Fordi det er faktisk lykkedes os at få lavet en tribe, så nu kan Chris få fat i mine ting. Og omvendt, hvis han ellers har haft nogle ting. Men som sædvanligt, så er det, nasser han bare. Det er typisk ham. Jeg vidste, inden vi startede med det her, at det ville bare blive mig, der skal lave det hele, og Chris, der bare nasser. Men ja. Det er så fair nok. Det er fair nok. Så må det må være sådan. Der er ikke så meget at gøre ved det jo. Ja, jeg nyder det. I fuld det er sådan, men ja, men jeg har bygget sådan en furnace igen. Jeg har bygget sådan en furnace. Chris, han har bare været ude at samle pinden. Det er det, han kan. Og vi er ved at samle, og vi er ved at smelte noget metal. Fordi så tror jeg, vi skal... De der skeletfætter der, dem skal vi altså ned med nakken, men det kræver nok, at vi får...
at vi får craftet os noget bedre gear, tror jeg. Okay, hvad var det? Nu kommer der noget op på min skærm. Cirka 3,94 meter væk. Okay, han skal meget længere væk. Hvad fik jeg trykket på der for at kunne se det? Fik jeg trykket på et eller andet? Passiv, ikke, hvornår du trykker på? Jeg ved ikke, jeg synes bare, at jeg trykker på de almindelige knapper. Nå, men jeg havde jo samlet en hel masse ressourcer i de her kasser. Det begynder at knive en lille smule med de der helt masse ressourcer, fordi at det har kostet virkelig meget at lave den her furnace her. Den kostede 540 sten. Det er sådan rimelig crazy. Ja, nu er sådan rimelig vildt. Det må man sige. Men jeg tror, at det er givet godt ud. Og så skal vi egentlig bare nu. Nu skal vi sådan set bare ud. Nu skal vi bare ud og hugge i en helt masse sten og få en helt masse metal. Så vi... så vi kan få smeltet. Og de kommer, metallet kommer fra nogle af de her en gang imellem, så er man heldig. Jeg kunne forestille mig, at jeg ved ikke, om det fungerer ligesom i Ark med, at jo mere man har i strength, jo større chance er der for at få noget kostbar metal. Så er der en grund til, det mig, der får mest iron care endnu. Har du fået noget der? Ja, jeg har fået en masse. Okay, jeg glæder mig til at se på din video. Åh, ja. Jeg har eksperimenteret lidt, fordi jeg er tørstig. Nu skal jeg ikke blive så opslugt af det her, så jeg dør tørst. Det vil virkelig være tåbeligt. Jeg har eksperimenteret lidt. Jeg kan altså ikke helt se, at der er forskel på, om man bruger økser eller hakker, når det er, man høster ressourcer. Nej, jeg kan heller ikke se det. Det giver umiddelbart ikke den store forskel. Det er faktisk lidt synd, synes jeg. Ja, ikke? Men det jo. Kan være, det kommer senere hen i spillet. Det kan være, det kommer senere hen i spillet. At de der det høster. Man håbe. Kom så frem. Carrying too much. Ja. Ikke et eneste stykke metal fik jeg ud af det her. Jeg fik 5, dog. Se, hvad jeg sagde. Og jeg smed du dem ind i furnacen med det samme, så? Jamen, jeg kan godt lige smide dem ind i furnacen med det samme. Vi kan lige godt få dem smeltet, mens vi er online. Og vi har fået lagt en sovepose begge to igen. Så hvis det utænkeligt skulle ske, at der er nogen, der kommer og nakker os, så... Ja, så spawner vi ved vores sted. Men jeg tror, hvad kan man se i hinanden på kortet? Ah, det kan man ikke umiddelbart. Det kunne ellers være en fed ting. Ja, vi skal også bruge bark til et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Men vi skal bruge bark til et eller andet. Måske var det til at lave sådan en... Okay, nu skriver den igen, at du er 74 meter væk. Det var da mærkeligt, den skriver det. Det kan være, den bare skriver det ind imellem. Det skriver det ikke hos dig, eller hvad? Nej. Jeg kunne godt tænke mig at få lavet sådan en tannery-ting her. Der skal vi bruge 50 bark og twine. Og jeg tror faktisk måske, at vi har resten. Fordi hvis man tørrer det her skind, kunne jeg forestille mig, at så... så kan vi lave noget læderarmor i stedet for det her plantefiber-fis, vi løber rundt med. Ja, det er tæt tøj her. Vi burde selvfølgelig også... Skal lige se en gang. Der havde vi lidt bark der. Det var 50, tror jeg, vi skulle bruge. Har jeg bark her? Yes. Sådan der. Så har jeg den. Så skal vi se... Hvad var det mere, vi skulle bruge? Jeg mangler 160 wood og 25 af de der... Okay, 25 af de der... Det ved du godt, hvad er for nogen, ikke? Chris? Nej. Okay. Hvorfor ved du ikke det? 25 af de der hvad? Ja, og sådan der, og sådan der, og sådan her, og sådan. Jeg har styr på det nu, tror jeg. Så kan vi crafte sådan en, og jeg har ingen idé om, at vi skal bruge den til andet. Jeg tror, vi kan putte læder op på den. Endelig noget, du har styr på. Yes. Ja, det er det. Endelig noget, jeg har styr på. Sådan der. Og jeg er level 16, og Chris, han er level 15. Yes. Altså, vi burde jo selvfølgelig nok have puttet det her ind i et hus, de her ting, furnace og hvad jeg nu laver, men jeg lige nu... I dag, der magter jeg ikke at løbe rundt og lede efter alle de sten og samle alle de ressourcer. Men man ikke, vi skal kigge lidt på det hen ad vejen og få bygget os et eller andet, vi rent faktisk kan bo i, Chris. Jo, men så må vi jo se efter, om vi kan hive bæst ind. Der er ikke andet for, vi må have bæst ind. Han elsker jo at... Skal vi se en gang... Han elsker at bygge. Sådan der. Det ser meget godt ud, det her, faktisk. Det vil jeg sige. Vi sætter den her. Sådan der. Hvad er der nu ved at placere? Ja, nu bruger du alle vores ressourcer igen, Jørgen. Men typisk, jeg kommer her og går og grinder, så bruger du bare ressourcer. Den her... Okay, hvad skal man putte i her? Nå, hvad skal man putte i? Der står et eller andet her. Hvad er det for noget? Er det bark? Mm.
crafting. Jeg kan ikke lige gennemskue, hvad det er, man skal putte i. Man skal selvfølgelig have noget hide i. Men, vi har ikke mere metal, der skal smelte. Skal jeg ikke bare slukke? Ja, så slukke. Jo, for guds skyld. Altså, ellers skal vi bare ud og... Okay, vi prøver lige at putte noget hide ind i. Okay? Det må vi kunne. Og har vi mere bark tilbage? Men det kunne vi ikke. Det kunne vi heller ikke få lov til. Ah! Sådan der. Så kører det. Nu har jeg sat bark ind i og hide, og så vil vi lige se, om vi får noget læder ud af det. Det kunne være mega nice. Og hvad kan vi så craft? Hvad skal vi bruge? Jeg synes, jeg har lært et eller andet læderarmer, men det er måske bare min drøm, at jeg har det. Det ser lidt sådan ud. Jeg kan ikke lige få øje på det. Lad os se en gang. Er det bare fordi, jeg har set... Nej, jeg har da light boots. Det har jeg da lært. Nå, det skal vi selvfølgelig nok lave inde i en armory ting. Det er nok ikke, det kan vi nok ikke crafte i hånden. Fedt. Armors bench. Er ikke sådan en, vi skal lave? Nu har vi fået noget tar og noget læder. Tar, er det ikke sådan noget fedt, halløjsa? Det tror jeg nok, det er. Tror jeg. Super, super, super. Blacksmith. Ja, den koster rimelig mange. Den koster rimelig mange penge. Armors bench. Den kan jeg lave. Ja. Den laver vi lige. Tror jeg godt, jeg kan lave. Jeg skal have noget hide. Det har vi rigeligt af her. Og skal vi have noget wood. Okay, det har jeg nok også rigeligt af, tror jeg. Og skal jeg have noget sten, tror jeg det var, ikke? Var det ikke sten, det tror jeg. Jeg tror, jeg har taget rigeligt med ressourcer, men hellere det end recipe craft. Sådan der. Det giver om ikke andet, så giver det noget XP. Jeg er ikke helt sikker på, hvor meget man får ud af det her, faktisk. Nej. Men det er fint nok, at vi har godt gang i vores lille læderfætter ting derovre. Tannery der. Tannery. Ja. Du ved godt, hvad du skal de næste dage, ikke også, Chris? Ja. Du skal ind og bidrage. Jeg sidder her på kamppassen og bare sidder og nyder udsigten. Ja, det skulle da ikke undre mig. Den mindste smule. Nå, lad os så se en gang her. Så sætter vi lige sådan en op her, og så må vi se. Ja, den kan vi lave. Den sætter vi bare her. Ja, basedesignet, det er ikke super fantastisk. Okay, lad os så se en gang her. Hvad skal man bruge for at lave det? Nu kan vi virkelig... Hvad skal vi bruge... What? Hej, der skal bare bruge hej til det her. Vi skal ikke engang bruge læder til det her. Ja. Fedt. Vi skal bruge en djævels masse af det her. Jeg skal lige have noget af det her, fordi så kan jeg have det på, når vi slutter videoen af, og så kan du stå bare lige dig selv. Ja. Yes. Og så tager vi lige her. Det var fedt. Okay, vi tager den og putter den over i armor spændt selvfølgelig. Sådan her. Kan jeg så bygge noget? Kan jeg lave noget? Ja. Jeg kan craft mig en lille hat. Oh yes, boys. En lille hat. Oh my god, man. Så kan jeg ikke craft mere. Fedt. Du har ikke brugt en pokkesmester, så ud på at crafte en lille hat. Vel? Nej, det er en episk hat. Fedt, man. Det tager lidt tid, det her. Det tager lige lidt tid. Det er ikke den hurtigste maskine i verden. Men du skal bare ud og samle dig en masse plantefiber og en masse hide, så kan du også få noget lækkert gear. Det er helt sikkert, at det er en opgradering i forhold til det vi har løbet rundt i. Har vi en dyr, jeg lige kan smadre her. Ja. I'm turtle man her. Jeg troede faktisk, vi skulle bruge læder, men det kommer nok først til senere hen, men så er det godt, vi er i gang med at producere det. Det skader aldrig at være ude i god tid. Kom nu. Gud, at man kan booste sin crafting speed en lille smule, for det er godt nok lang tid om at crafte de mest simple ting, synes jeg. Ja, sådan der. Nå, nu skal I bare se, at han bliver totalt misundelig om Chris der. Hvor er han henne? Giv mig mig. Hvad skal vi se her? Sådan der. Wow, mand. Se lige, hvor mega oversom jeg ser ud med min turban. Turbansvik. Du har ikke fået turban på, vel? Jeg er sulten. Så er det godt, jeg lige kan spise en bøf. Jo, det er det er ikke Lasse med hatten, men Svig med turbanen her. Det er en Alibaba-turban.
Ja, du er bare misundelig, er du. Du er bare misundelig, men det der... Vi fik da lavet mange ting i dag. Altså, det vil jeg da sige. Det er da ikke tosset, det her. Nej, bestemt ikke. Masser af hide på vej. Ja, ikke det tykke hide, det sker der ikke så meget, det ser det ud til. Eller også er det bare fordi, at den kun kan lave én ting ad gangen. Jeg tror, vi løber tør for bark, før den går i gang med det tykke hide. Vi har da fået bygget en furnace. Vi er gået stille og roligt i gang med at smelte metal. Hvor meget nåede vi op på? 10? 5 bar? Det var sgu ikke meget. Har du taget nogen af dem, eller hvad? Jeg har ikke rørt noget af. Nå, det var ikke meget, vi fik ud af 10. Det virker lidt underligt. Nå, men det kan være, der skal 2 stykker metal til i virkeligheden. Der skal nok 2 stykker metal til at lave en bar. Det er ligesom i ark. Så vi har fået lavet en smelter, en furnace. Vi har fået lavet en tannery. Og vi har fået lavet en armor bench. Yeah! Nu kan vi næsten ikke blive mere seje. Man kan godt se, hvem der er den seje, os to. Yes. Men er det ikke... Okay, det er fedt nok at få information om, at du er 2,47 meter væk. Fedt, fedt. Tusind tak, fordi I har set med på det her. Ja, måske blev det en lille smule rodet, men det var fordi, jeg havde regnet med, at vi kom op til en eller anden stor by, og så var der alle mulige mærkelige bæverdinger, vi kunne gå ind og få en lille pilsner i, eller et eller andet. Og så kommer vi op til skelet. Ja, der blev jeg altså virkelig skuffet, Svig. Det må jeg sige. Det er din skyld. Er det min skyld? Ja, okay. Det er din skyld. Okay, jeg tager en for holdet. Ja. Jeg tager lige 2 stærke her. Sådan her. Der er ikke noget at gøre ved det. Sådan er det. Vi døde, vi mistede vores gear, men heldigvis så har jeg jo samlet en masse ressourcer, så det var ikke noget problem for mig. Cirk var et lidt større problem for, fordi han jo glemt at lave det der med at interagere med hans sovepose. Så han skulle løbe ud for ørkenen. Jeg tror, vi har lært det nu begge to, fordi jeg har selv lavet den samme fejl. Så må den ikke, vi spiller lidt herinde off-cam, for samlet lidt ressourcer, måske for bygge et hus. Men jeg ved ikke om, hvor meget hus, men måske bygger vi lidt hus. Og så glæder vi os bare til at se igen i næste episode. Og hold øje med vores kanaler, fordi vi også snakker om, at vi ind imellem, når vi skal bygge det hus, så kan det være, at vi gør det på en livestream. Og hvis vi gør det, så er det hos Sirk, vi gør det næste gang. Så hold øje med Sirks kanal for at se, om vi livestreamer lidt Conan Exiles, hvis du gerne vil se med, når vi tosser rundt for at samle ressourcer, så vi kan bygge et kæmpe hus. Lige præcis. Og naturligvis husk som altid at smadre den like-knap der for endnu mere Conan Exiles. Ja, og dobbelt smadre min, fordi jeg samler så mange ressourcer, og jeg er så super awesome. Og indtil vi ses, så må I have det rigtig, rigtig godt. Hej, hej!